tillid, det er noget, der bygges op igennem lang tid, men kan mistes på et splitsekund. Og derfor så er det noget, man skal værne meget om. Tillid er for mig et udtryk for, at jeg kan stole på de udsagn, der kommer. Hvis man skal have en meget tæt samarbejdspartner, er man også meget nødt til at have en personlig tillid til personen.